Jeg vil godt lige tale lidt om proteiner, og det vil jeg gerne, fordi at der er mange, der er lidt i tvivl om, hvor de får proteiner fra, når de enten spiser vegetarisk kost eller antiinflammatorisk kost. Som udgangspunkt så er proteiner jo et rigtig vigtigt næringsstof. Mænd skal have ca. 80 gram om dagen sådan som udgangspunkt, og kvinder 70 gram om dagen. Og det er faktisk endnu højere, hvis man har en kronisk sygdom. Proteiner, det skal vi både bruge til at opbygge vores muskler og vedligeholde dem. Vi bruger proteiner som sådan en strukturel bestanddel i vores knogler. Og så bruger vi dem til at opbygge vores bindevæv og hår og hud og negle. Og så regulerer de faktisk også, proteiner er rigtig vigtige i forbindelse med regulering af vores stofskifte. I den typiske normale kost, så kommer de fleste proteiner jo fra kød og mejeriprodukter. Men spiser man antiinflammatorisk, så udlader man jo rigtig meget kød og også mange mejeriprodukter. Og det samme gælder jo for vegetarer. Men hvor får man så sine proteiner fra? Og det er, ja, det kan man jo få andre steder i kosten, men det er faktisk ikke helt ligegyldigt hvorhenne, fordi at der er rigtig stor forskel på, hvor meget der er i de forskellige levnedsmidler, eller en forskellige slags mad. Og der er også forskel på, hvor god kvaliteten er af proteinen i kosten. Det kommer jeg lidt nærmere ind på i et blogindlæg, som jeg laver her meget snart. Og så vil jeg lige vise jer nogle af de her sådan, proteiner her, hvor vi kan få dem fra. Så det kan vi lige kigge lidt nærmere på her. Jeg har lavet sådan en bakke, hvor I kan se nogle forskellige ting. Nede for enden, der er der noget kogt quinoa. Og så har jeg så min A38. Her der er nogle soya bites. Der er sådan lidt der er stadig ikke helt klarhed rent forskningsmæssigt i forhold til hvad alt for meget soja gør i vores krop, især hos kvinder. Det handler om noget omkring østrogenen. Så jeg personligt vil ikke satse på at få alt min protein fra soja. Spiser man fisk, så er sådan noget som tun en god kilde, rigtig god kilde. Roven kunne også være fint. Så har vi lidt sild her, har jeg taget med. Og makrel. Og så ellers så er der rigtig meget i æg. Så har jeg lavet sådan et langt fad her med alle mulige ting. Der er orange linser, det er... Ja, jeg har faktisk listet det op sådan i rækkefølge, alt efter hvor der er flest proteiner. Og det højeste niveau finder man i røde linser. Så har jeg lagt nogle kikærter og nogle butterbeans. Så er der nogle sorte bønner og nogle mandler og nogle chiafrø. Og nogle hørfrø lige før chiafrøene og nogle valnødder og hasselnødder. Og så er der noget perlebyg og nogle quinoa. Eller quinoa, og noget havregryn, og nogle brune ris. Og her der er jeg lige prøvet at vise jer sådan et glas fuld af kogt quinoa. Men nok om det. Mere følger i det kommende blogindlæg, så jeg håber, I vil kigge med på min hjemmeside. Jeg skal nok skrive det her også på Instagram og på Facebook, når jeg er færdig med det. Hej hej.